man bruger så meget energi på, at det skulle ikke fungere. Hvad sker der i dag? Nej, men du ved, altså, jeg synes bare, at man, når man står med det alene, så har man meget bedre overblik, og ligesom selv kan tage nogle beslutninger, og så kommer hun ind, og så er det bare, det er som om, at det bliver meget mere uoverskueligt, når hun er der. Det bliver mere sådan en klods om benet. Fuldstændig, altså, fordi så føler man ligesom, at man skal stå og sætte hende i gang, og hun er jo vildt sød, og hun har jo masser af muligheder og sådan noget, men så kunne jeg også godt mærke, at altså, ja, hun er sød nok og sådan noget, men hun kan også godt sådan give udtryk for, når hun ikke er over for hende. Og de kan jo sagtens mærke, at vi ikke kan få det til. Altså, det er jo så tydeligt. Ja. Altså, jeg ved ikke, og jeg synes bare, nu har det bare stået på længe, ikke? Altså, man aldrig rigtig får det der samarbejde op at køre, og ja, men du lægger det jo heller ikke fra dig, altså du tager det jo også med hjem. Altså, det er jo, det er jo sådan, det er, og man står med det hele tiden, men ja. Jeg synes bare ikke, vi har slet ikke tid til sådan at sætte os ned og forventningsafstemme og så videre. Det gad jeg lidt godt, at vi kunne bruge lidt tid på, men det synes jeg heller ikke rigtig. Hun tager ikke rigtig initiativ til noget, og det gør også bare, at det bliver nemlig, som du siger, en klods om det. Ja. Altså du bliver jo, altså det har jo lige præcis, der har stået på så lang tid, altså du bliver jo nødt til at snakke med Bille om det. Altså, jeg må nok henvende så til så du har helt tro på noget hjælp og ledelse. Også når du ikke kan styre hende, skulle nærmest til at sige, altså, så bliver du nødt til at kunne det. Jamen det er jo sådan, man lidt har noget, at man føler faktisk ikke, at man skal styre sin pædagog, ikke? Nej, men det er simpelthen, men vi er jo også bare totalt forskellige. Altså, man har jo noget helt andet med i bagagen. Det har man jo virkelig. Og det er altså en anden uddannelse. Det er altså. Det er jo de her børnepasninger, så. Jamen det er det. Og det ville egentlig også være fint nok, hvis det så var tydeligt, at det var det, de skulle. De skulle passe ungerne, og så kunne vi andre stå for det som faglige, ikke? Ja, men der er jo ikke blevet lavet. Der er jo ikke blevet lavet de der planer omkring sådan, altså, hvem gør hvad, og hvordan kommer vi derhen? Altså sådan noget, det er Bente, det må jeg nok. De må sgu, eller i samarbejde, jeg ved det sgu ikke, altså de må. Ja, jeg er også lidt om. Det var fint, jeg snakket om. Ja, det er sikkert, og så lad os lige catch up. Ja. Nej, det havde virkelig brug for lige at